Alex, velkommen tilbage til vores Project Ozone Light-serie her. Tusind mange tak for den meget positive feedback på den første video. Jeg har været i gang lidt herinde. Jeg vil lige vise jer et trick. Hvis I stiller jer under det her æbletræ, og så trykker og holder højre knap ned. Nu holder jeg højre knap ned på min mus, og så trykker jeg bare. Mens jeg står og kigger op på det her æble her, så kan du få alle de æbler, du vil have. Du behøver ikke engang løbe rundt om træet. Så det er i hvert fald en nem måde at få en masse æbler på. Jeg har spist æbler indtil nu, men der er mange ting, du kan bruge æblerne til. De giver ikke så meget, I kan se dernede. De giver 2 madhunches og 1,5 saturation. Så hvis vi nu laver den her pot her, med 4 jern og en pind, og så putter den herop, så får vi noget, der hedder apple sauce i stedet for. Og den giver meget mere, som I ser. Den giver 3 food hunches, og så, hvad er det der, 7,5 saturation. Det er meget bedre, så det tager vi i stedet for. Det vil jeg lige vise jer. Så har jeg sat lidt op her. Jeg har været i gang med at grinde en hel masse af de her cobblestone. Jeg har stået sådan her i lang tid, mens jeg har set noget tv-serie og sådan noget. Så jeg får nogle forskellige ting lavet. Jeg har lidt cobblestone her. Grus, sand, dust, og jeg har endda lavet noget clay. Jeg har lavet en masse jord. Og jeg vil lige vise jer. Jeg har fået nogle jungle saplings. Det så jeg sidste gang, hvis man siger jord, så får man forskellige saplings. Jeg har også opgraderet alle mine meshes her til flint. Vi skal bruge de der string meshes senere også, men for nu så har jeg bare lavet dem alle sammen om til flint. Så får vi et stort træ. Hvis du så hamrer et træ, i stedet for at du fælder det, så får du ikke træ. Altså du får ikke træet, ligesom jeg har her. Det her jungle wood. I stedet for så får du det her sawdust. Savsmuld, og det kan du så putte i de her barrels her, og så bliver det simpelthen lavet om til dirt, og I kan se oppe i toppen, hvis vi går hen til den første, så er den allerede næsten færdig med at lave det om til dirt. Så det her er også gået og gjort, mens jeg har arbejdet her. Der kom en ekstra sapling der. Lad os putte dem tilbage, og jeg har fældet en masse af de her træer. Jeg har en masse af det der, jungle woods. Jeg har en masse af oak woods, og så har vi nogle af de her så forskellige ting. Så vi skal prøve at kigge på nogle forskellige ting i dag. Lad os prøve at se, hvad vi har af quests her. Det næste, vi skal lave, det er det her tinkerers. Så der skal vi skal bruge pinde, og vi skal bruge træ. Okay, så vi tager noget træ, noget det der, og noget det der. Og så går vi herover. Vi kan lige tage den der ud, den skal vi ikke bruge nu. Så vi skal starte med at lave, lad os lige lave nogle flere pinde, fordi vi har ikke så mange. Sådan. Så skal vi starte med at lave nogle af de her, hvad hedder de? De her blank patterns her, dem laver vi 64 af. Og så skal vi lave, se om jeg kan huske alle de her. Vi har et stencil table, vi skal have et en part builder, så skal vi have en sådan en her, boop. Og den skal vi lave om til en pattern chest, og så skal vi lave den her om til en Toolstation. Var det det? Mangler vi en? Yes. Quest complete. A little tinkerer. Så har vi lavet alle de her ting her. Så får vi en loot chest, og så klemmer vi den. Det næste, vi skal lave, det er det her Tinker Smeltery her, som vi nok kan huske. Så lad os se. Dem her, dem kan vi lige sætte ned et eller andet sted. Jeg skal lave en ø til det her Tinker Haløjse her. Lad os se, hvad vi har fået først og fremmest. Om vi har fået noget godt. Viaducts. Long range viaducts. De er rigtig fede, men jeg får dem aldrig rigtig brugt, så jeg ved ikke rigtigt. Nu må vi se. Godt. Det næste, vi skal lave, som sagt, det er det her. Og for at lave det, så skal vi lave noget, der hedder grout. Og hvis vi slår grout op, der er mange af jer, der godt ved det her, så skal vi bruge sand, grus og ler. Så det er så derfor, jeg har lavet det her. Så lad os prøve at se, hvor meget vi kan lave. Og jamen, grout. Hvad mangler vi? Det var dust, jeg tog. Jeg skulle ikke have taget det der dust der. Hvorfor gør jeg det? Det var forkert. Vi skal bruge grus. Sådan. Har vi det så nu? Det har vi. Jeg tror to stakke, det er vist rigeligt. Og så kan vi putte det her derop. Det skal vi så sætte i gang med at koge. Det sætter vi bare i gang her. Jeg har noget charcoal derinde. Så kan det gå i gang. Og så skal vi tage i gang med at lave noget lava også. Og jeg har den her platform, han har gjort lidt bredere. Og der har jeg, når jeg har set nogle skeletter derude, så har jeg lavet dem,
jeg har ladet dem dø, eller hvad man skal sige. Jeg har sovet, så de døde, og så er jeg gået ud og hentet deres knogler, fordi vi skal nemlig bruge det her bone meal sammen med clay, så får vi nemlig noget, der hedder porcelain clay. Og når vi har 7 af de her porcelain clay, så kan vi lave en crucible. Så skal vi lige have 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Var det 8? Det var kun 7. Sådan. Så har jeg også sat et crafting table hernede. Jeg skal lige have en mere af dem her, nemlig. Den sætter vi lige herover. Boop. Og så smider vi den der ind i. Boop. Og så smider vi bare noget af det der ind i, fordi vi har masser af det. Så smelter den her on fire crucible om til en almindelig crucible. Altså en crucible, vi rent faktisk kan bruge. Joink. Så tager vi den, og så stiller vi den her. Vi stiller den bare oven på den her. Det vi så gør, det er, at vi tager noget cobblestone, og så højreklikker vi det ind i den her, så fylder vi det op. Og I kan se oppe i toppen, hvordan cobblestone bliver lavet om til lava. Det går meget langsomt, fordi vi har en fakkel, men vi kan putte forskellige ting nedenunder der. Og det er der faktisk en quest om herinde. Så hvis vi går herind, så heroppe, vi kan faktisk ikke åbne den endnu, men der er nogle forskellige faster crucible processing ting, du kan putte under din crucible. Heat, der er nogle forskellige, se om vi kan finde. Den der superheating element, den er ikke så svær at lave, det er noget redstone, noget kover, og så skal vi i gang med noget stål og sådan noget. Det kan vi gøre senere. Men det den gør, det er, at den, når du putter den her under den der crucible, så i stedet for at det er rate 1, så bliver det rate 120, så den er voldsomt meget hurtigere. Så det er rigtig godt. Men jeg vil lige lade det her grout koge. Vi vil lave noget lava her, så kan vi måske få en cobblestone generator op at stå i dag. Cobblestone generator, de er lige her. Der skal vi bare bruge noget sten, noget glas og noget cobblestone. Og så en spand lava og en spand vand. Så vi skal lave en spand mere. Det har vi her til. Sådan. Så det vil jeg gå i gang med, og så kommer jeg tilbage lige om lidt. Så vi ses. Jeg tænker, at mens vi venter på det der grout, så kan vi lige gå et stykke herud. Og så kan vi sætte noget af det her jord. 2, 3, 4, 5. Hvor mange var det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og så kan vi gå 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sådan. Så kan vi sætte en frakkel lige her i midten. Og så fik jeg de her grass seeds, det klikker vi der på, så får vi græs, og det begynder så at sprede sig herude. Og så forhåbentlig vil der spore nogle venlige dyr, altså køer, grise, får og alt sådan noget. Og der er mushrooms, ikke mushrooms, hvad hedder de? Hvad hedder de der køer? Fluid cows. Der er fluid cows med det her, så vi kan få alle mulige spændende køer. Men vi vil bare lige sætte det der op, så det kan begynde at sprede sig, det der græs. Jeg ved ikke helt, om jeg er 24 blokke væk her, men vi kommer nok til at bevæge os rundt her, så må ikke det går. Herovre har jeg lavet en lille platform, og så har jeg sat de her Tinkers Construct ting op herovre. Hvordan går det med den her? Den er 32-31. Den er næsten færdig. Det er rigtig fedt. Så har jeg lavet noget glas. Hvordan går det med det her? Det er også næsten færdigt. Det går bare fint det hele. Så kan vi komme i gang med noget af de her ting. Så lad os tage den der. Joink. Og så kan vi tage den der ud. Og så tager vi lige 4 mere. Og putter dem i. Og så kan vi lave den første lava her. Så vi skal have en glas der i midten. Og så skal vi have en lava der. Og så får vi en cobblestone generator. Det er rigtig fedt. Så kan vi nemlig tage en. Lad os se, hvis vi tager en ekstra af dem her. Jeg har lavet nogle ekstra af dem. De her, så kan vi stille den her cobblestone generator, og så stiller vi bare sådan en storage drawer ovenpå. Og hvis jeg så kigger, så står den der nede, den står og begynder at generere cobblestone til os. Vi kan så opgradere den, nu ved jeg ikke, om jeg mister den, når jeg miner den. Det gjorde jeg, ikke? Vi kan opgradere den til jern, sådan. Så vi putter den her ind i, og så smider vi jern rundt om den. Sådan. Og så vil den så være endnu hurtigere nu. Det vil sige, at den vil generere cobblestone hurtigere. Der er også nogle quests på det. Så lad os prøve at se, hvad vi har fået her. Vi har fået lava generation. Har vi lavet en spand lava. Så tager vi den.
Vi har lavet en cobblestone generator. Sådan. Og vi har opgraderet den her cobblestone generator til jern. Okay. Og det næste, det er så diamant. Og så kommer der blaze rod, og så til sidst emeralds rundt om. Eller så er det omvendt, så er det emeralds, der er diamant der. Det kan jeg ikke huske. Vi skal også lave iron meshes her. Det kan være, at vi har nok... Det kan være, at vi har nok... Hvis nu tager en af dem her... Nej. Hallo? Sådan. Og så vil vi lige tage 6 af de her jern. Og så kan vi lige opgradere den her. Nu er vi i gang med at lave alle de her quests her. Sådan. Tak. Og så kan vi putte den der i. Vi kan lige tage det her ud. Det er færdigt nu. Så fik vi det her hjerte her. De her hjerter, det er... hvis man spiller i hardcore mode, det vil sige, når du dør, så har du kun... Du starter med 3 liv. Og så kan du så generere de her hjerter her ved at løse quest. Og når du spiser dem, så får du et ekstra liv. Men det gør vi ikke. Så lad os prøve at se, hvad vi har fået her. Vi har fået... haste carrots. Okay, fantastisk. Sten og jord, endnu mere. Og lithium dust. Jeg har fået den der lithium dust før. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge den til. Men det er nu okay. Se, hvis vi nu tager alle dem der ud og putter ind i den der, så kan vi putte koksten ind i den der. Skal vi ikke bare gøre det? Den der, den står bare til at op lige så stille. Og den der, den laver det om til jern. Glimrende. Så lad os få lavet nogle af de her ting. Vi havde en quest til, hvad hedder det der, Tinkers Halløjsa, hvor er det henne? Vi har lavet en Iron Mesh. Lad os lige claim den også. Og så skulle vi lave alt det her. Det var forkert. Det her. Så hvis I ikke ved, hvad man gør alt det her, så vi kan lige gøre det hurtigt sammen. Det tager ikke ret lang tid. Lad os sige, vi fik i den der. En Blaze Charm. Det er måske meget godt, når vi skal ind nether på et tidspunkt, at Blazes de ikke kan se os. Lad os se, vi skal starte med at lave en controller. Så skal vi have et drain. Så skal vi have en, hvad hedder sådan en her? En tank til lava. Vi skal have et casting table. Sådan. Vi skal have et casting basin. Sådan. Og så skal vi have et drain. Og så tror jeg, vi skal lave nogle af dem der også. Er der andet, vi mangler? Det var der ikke. Det var dem alle sammen. Så kan vi claim den der. Og lad os så se, hvad vi har fået nu. En slime charm. Okay, det er jo fantastisk. Fik vi ikke en mere? Fik jeg ikke claim den? Det har jeg gjort det? Det har jeg åbenbart gjort. Så er der ikke mere, vi kan gøre lige nu. Det her hjerte her, dem... Hold op. Den trælser mig. Det var. Sådan. Vi smider lige dem der ind. Og de der carrots der. Og den der charm. Og så render jeg rundt med det her af en eller anden grund. Lad os prøve at sætte et lille smeltery op. Hvor mange har vi? Vi har 16. Vi skal nok lave noget mere af det her i virkeligheden. Sådan. Så vi har 22. Jeg plejer at lave dem, 3x3. Det kan jeg godt lide. Så hvis jeg 1, 2, 3. For bunden her. Så skal vi have... hvorfor har jeg ingen frakler? Jeg kan ikke gå rundt uden frakler. Det, sådan fungerer verden, ikke? Sådan. Okay. Fordi jeg plejer at putte frakler herinde i, så kan jeg nemmere sætte de her på. Så vi skal have en tank. Den sætter jeg altid til højre. Vi bygger det her om senere. Så har vi et drain. Det sætter vi her. Og så har vi en controller i midten. Og så sætter vi på siden af den der, bob, sådan, og på siden af den her, og så lige her rundt om. Okay, og så kan vi tage den her væk, fordi vi har ikke brug for dem her i hjørnerne. Mange har vi tilbage, 4, det var godt nok ikke meget. Så tager vi vores lille tud og sætter på der, og så tager vi vores casting ting og smider på der. Og den her, den stiller vi der, så laver vi en tud mere. Har vi nok til det? Det har vi ikke engang. Vi mangler noget mere set af det her. Det burde sådan set være færdigt nu. Nu skal vi bare have noget... nej, vi skal lige have dem her ud. Fordi uden dem her, duer det ikke. Så lad os lige sætte en på herovre. Bop. Og nu se, nu kommer der ild i det. Det vil sige, nu er det et komplet smeltery. Hvordan går det med det her lava her? Det er ikke klar endnu. Men så kan vi så begynde at smide vores ting ind i her. Lad os lige prøve at tage det her ud. Vores guld, fordi det skal vi nemlig bruge.
Det kan vi smide derind i, og så kan vi smide derind i. Og tænk, smelt rate vil så fordoble vores ores. Det vil sige, at jeg smed 8 guld herind i, så får vi så 16 ingots ud af det. Så det er rigtig fedt. Der er krydser derop, det duer ikke. Lad os prøve at gå ud og se, hvordan det går med vores græs herude. Det går jo fantastisk. Det er hvad vi skal kigge på at lave en watering can. Det er der nemlig også nogle quests for. Så en spand og noget jern. Det kan vi godt gøre. Lad os gøre det. En spand og noget jern. Jeg har en spand. Jeg skal have noget mere jern. Jeg er snart ved at løbe tør for det. Okay, så vi laver den der. Sådan. Den her det er ikke en særlig god watering can. En ulemper med det er, at du skal fylde den op. Hvis I kigger ned i venstre hjørne nu, så vil I se tallet stige. Og det er simpelthen, at du fylder vand i den. Og når du så bruger den, så forsvinder det der vand. Lad os prøve at se. Der er nemlig en quest herinde, hvor vi skal lave den her watering can. Så lad os tage en loot chest mere for dem. Og der er andet herinde. Se, det her maskiner, det er vi slet ikke kommet til. Botania, det er forfærdeligt. Jeg er bange for det. Og her skal vi så i gang med at lave nogle solceller. Men så langt er vi slet ikke kommet endnu. Nu står der et skelet derude. Har man ikke lyst til at snakke med, så vi sover lige. Så dør han, og så kan vi tage hans knogler. Fordi dem skal han ikke bruge mere, efter han er død. Hvordan går det med det herovre? Den er næsten færdig. Det er godt. Nu skal du ikke skyde mig ned her, skelet. Sådan. Så kan vi bruge den her vandkande her på det her græs. Og I kan igen se nede i venstre hjørne, hvordan vi bruger vandet i vandkanden. Og det så gør, det er lidt, du tvinger det til at vokse hurtigere, det her græs. Du kan bruge det på andre ting også. Jeg kan hælde det på, for eksempel på min hvede, kan jeg hælde det på, og så vil hveden vokse hurtigere op. Du kan også bruge det, når vi kommer til mystical agriculture, altså de her magiske planter og sådan noget. Så kan vi også tvinge dem til at vokse hurtigere. Men det her, det er ikke en særlig god vandkande, så vi skal have den opgraderet hurtigst muligt. Og hvis vi prøver at kigge herinde, så det næste, vi skal lave, det er den her watering can part 2. Og for at lave den, så skal vi i gang med noget mystical agriculture. Vi har den der, vi skal lave en ferium ingots, vi skal lave nogle ting herinde, og vi skal lave noget, vi skal have noget water essence. Så vi skal i gang med at plante ting for at lave den næste vandkande. Men det skal vi ikke til lige nu. Lad os se, hvad vi fik. En zombie charm. Har vi snart alle charms? Nej, det har vi ikke. Hvor mange har vi fået? 3. Vi lukker lige der, så vi kommer herover. Og smider den der ind i. Og så kan vi se på den her. Joink. Så smider vi det her ind i. Plup. Og så begynder det her at smelte, og så får vi guld. Så det vil jeg lige lade smelte, så vil jeg rydde lidt op, og så er jeg tilbage lige om lidt. Nu har jeg fået smeltet nogle ting herinde. Vi har noget guld og noget jern. Jeg har set en masse ting, jeg har udvidet det her meshes også. Men vi skal lave en cast, og den måde du laver en cast på, det er, at du hælder guld ud over et item. Og i det her tilfælde, der skal vi lave en ingot cast. Så jeg tager bare en af de her ingots, som vi har lavet, en af de her seared bricks, og sørger for, at guld er nederst, og så højreklikker du på den her lille tud, og så hælder den ud over, og så får vi simpelthen en ingot cast her. Og så kan vi så hælde materialerne, der er herinde, ud over den her cast, og så får vi så de her ingots. Hvis du har meget, så kan vi lige tage det metal, du klikker på, det kommer nederst, og det vil sige, det der først kommer ud af hvad hedder det, smeltrate her. Så den her, den laver en hel blok ad gangen, og det er den måde, jeg har fået lavet noget mere jern på. Så jeg vil bare lige vise jer det, så vil jeg fortsætte her med at se, om jeg kan skaffe nogle flere ressourcer. Jeg har rent faktisk fået nogle ting herovre, I kan se, vi har fået en diamant, og vi har fået en emerald. Og snart så har vi nok kul til, at vi kan begynde at lave noget rigtig interessant. Men først så skal jeg grind lidt mere her. Det vil jeg gøre, og så vil jeg komme tilbage igen. Den er ved at køle ned, sådan. Det tager et stykke tid, for den er kølet ned. Og så vil jeg komme tilbage igen lige om lidt. Jeg kan se, at vi har fået nogle dyr herude. Lad os prøve at se, hvad det er for nogen. Vi har fået nogle af de her fluid cows her. Hvad er du? Du er en molten glass. Glas? Og du er Prudentium. Prudentium, det er noget af det her mystical agriculture. Det er, hvor er det henne? Det er det her. Imperium, det er kun tier 2, så den er nok ikke så meget værd, den her. Så jeg tror, det vi gør, det er, at vi falder lige på svært over den. Det er vigtigt, at du får ryddet op i dem her.
og myrdificerede dem lige snart de spawner, fordi ellers så kan der ikke spawn. Der kan kun spawne så og så mange, og hvis der ikke er nogen, så er der større chance for, at de spawner. Hej lille gut, det er en lille spirit, den skal du bruge et specielt våben til at slå ihjel. Hvis ikke du slår den ihjel, så dør den af sig selv. I har måske set dem flyve rundt i verden. Lad os se, hvad vi fik i den her. Fire water bucket, det lyder farligt. Den der kan vi smelte ned, dem der er ligeglade med, så væk med dig. Okay, men det var godt at se, at dyrene de er begyndt at spawne. Det her hestearmer her, det kan vi bare smide herind i, og så smelter det ned til jern. Og så fik vi noget læder og noget mad her. Det var rigtig godt. En anden ting, jeg vil vise, det er, at hvis I tager det her sawdust her, og putter ind i et crafting table ved siden af hinanden, så får man rent faktisk 6 stykker papir. Det er voldsomt overpowered, synes jeg. Vi fandt noget tidligere, og vi fik det i en quest reward, eller et eller andet, jeg kan ikke huske det. Men du behøver ikke at have sugarcane for at lave papir, du kan bare have sawdust. Og sawdust, som I husker, det får vi bare ved at smadre et træ med en hammer. Så det her, det er rigtig fedt. Hvordan går det herover? Hvad er det der? Supplemented carbon. Nå, det var ikke en jernarmer, det var en carbon. Okay, det her carbon, det kan vi bruge til at lave nogle af de mest overpowered ting. Så det tror jeg lige, jeg vil se. Jeg vil lige se, om vi har tid til det, og så kan vi måske nå at lave en hakke eller et eller andet lige her. Jeg vil lige kigge på tiden, og så er jeg tilbage. Okay, det her carbon, vi lige fik, det er et voldsomt godt materiale. Vi kan lave det selv ved, at du tager kul og laver kulblokke, og så smelter du de kulblokke, og så får du nemlig noget, der hedder carbon. Den armor, vi lige fik, den var lavet ud af carbon, og da jeg smeltede den, så fik jeg det der carbon. Men hvis du smelter en kulblok, så får du raw carbon, og det kan vi så også smelte herinde i den her. Så får vi mere af det her carbon. Men det vi så skal gøre nu, det er, at vi skal faktisk lave et... vi skal faktisk til at lave et tool, så hvis vi lige smider noget af det derinde i, og vi går herind, og så siger vi, at vi skal lave en hakke. Og for at lave en hakke, det kan man se over i den her over, så vil vi vælge hakke. Så for at lave en hakke, så skal vi have tool rod, pickaxe head og binding. Dem skal vi lave herinde. Så den der, det er en tool rod, og så skal vi have en binding, den er der. Sådan. Så putter vi dem herinde i, og så får vi de her materialer ud af sten. Og den sidste her, det tror jeg ikke. Nej, lad os lave det ud af papir i stedet for, faktisk kommer til at tænke på den sidste der. Fordi hvis du laver bindingen ud af papir i stedet for ud af cobblestone, så får du nemlig flere modifiers på det tool, du laver. Så skal vi så lave en cast ud af det, og der skal vi bruge guld. Og så hælder vi guld ud over det sten, den mock-up, eller hvad vi skal sige, vi har lavet ud af sten her. Og så gør vi det samme med den der. Sådan. Og så kan vi hælde carbon. Hvor meget har vi? Vi har 5 ingots. Så lad os prøve at starte med. Vi skal i hvert fald have hovedet her. Det skal vi have ud af carbon. Sådan. Ud med dig. Vi kan lige tage den der også. Sådan. Imens vi venter. Er den færdig nu? Den er færdig. Så har vi carbon pickaxe set. Og jeg tror også, at jeg laver den der... Jeg ved, vi kunne måske lave den ud af noget andet, men nu laver vi den altså bare ud af carbon. Så går vi ind i den her, og så tager vi... Vi siger, at vi vil lave en hakke. Så putter vi de her ting ind i, og så putter vi en paper binding ind, og så får vi 4 modifiers her. Hvis den her binding havde været ud af et andet materiale, så havde vi kun fået 3 modifiers. Men nu har vi 4 modifiers. Det, der er fedt ved det her carbon, det er... Prøv at se mining speed 200. Den her har en mining speed på 200. Det er voldsomt overpowered. Hvis vi tager, for eksempel cobblestone her. Prøv at se her. Nu skal vi lige tage den rigtige i hånden. Du kan instant mine cobblestone. Du kan instant mine stort set alt. Selv obsidian, som ellers tager lang tid at mine. Er den her færdig? Den her, den er færdig. Så kan jeg prøve at vise jer det. Hvis vi prøver at tage en spand vand, og vi hælder den ud over, sætter lige sådan der. Nej, det hjælper faktisk ikke noget, fordi vi skal have den her spand ud, sådan, så skal vi lige have det her væk igen. Så skal vi lave en stone barrel, hvad hedder det ikke, en barrel, den der.
Der skal vi bruge smoothstone. Okay, men det fik vi jo på et tidspunkt. Så lad os lige tage det. Det ligger der. Så tager vi lige og laver nogle half slabs. Og så gør vi sådan her. Oop, det her er også et vigtigt tool, man skal bruge tit, den her stone barrel. Så stiller vi den et eller andet sted. Der for eksempel. Så hælder vi lavaen i. Oop. Og så hælder vi vand ovenpå den. Sådan. Og så mister vi en frakkel her. Men det er der ikke lige nok af ved. Så får vi nemlig obsidian. Og hvis vi sætter obsidian, så prøv at se, hvor hurtigt. Boop. Det er næsten øjeblikkeligt. Og det er fordi det her carbon, det er simpelthen en voldsomt overpowered materiale. Man ser, hvad har den i... Prøv at se, durability 1500. Så selvom vi tager for eksempel en diamond pickaxe, den har en mining speed på... Det kan vi faktisk ikke engang se her. Attack damage. Jeg ved ikke, hvor meget det er, men det er ingenting i forhold til det her carbon. Så det er super fedt, at vi fik noget af det. Så nu har vi fået lavet lidt flere ting. Lad os tage den der ud. Put vores ingot cast tilbage, så vi kan hælde resten af det her ud. Vi kan hælde noget af det ud derovre. Og så har jeg en kiste her, som herovre, der putter vi bare de her ting. Dem her, dem kan vi bare putte ind i den her. Sådan, pattern chesten. Så tror jeg nemlig, det er ved at være det. Men jeg tror også, det er ved at være slut for det her afsnit her. Vi er kommet lidt længere, og det er super dejligt. Vi har ikke fået kigget på den der ø deroppe endnu, bag ved mig. Men det må vi gøre i et andet afsnit. Vi skal bruge nogle slime til nogle forskellige ting, sticky pistons og sådan noget. Men der er også en anden måde at få slime på, og det kan jeg vise jer. Måske næste gang, hvis jeg husker det. Så jeg vil stoppe. Tusind tak, fordi du kiggede med. Pas rigtig godt på dig selv. Hvis du kunne lide videoen, så ved du, hvad du kan gøre. Vi ses næste gang. Hej hej.